Ja, universitetet har jo sådan været omdrejningspunktet, lige siden jeg kom her første gang som 18-årig. Og jeg kom jo her og vidste sådan set ikke noget om noget som helst, heller ikke hvor universitetet lå. Så har det jo meget konkret været omdrejningspunktet til frem til sådan for alvor forlod det og kom i Højesteret som cirka 50-årig. Men jo også sidenhen har det betydet rigtig meget for mig. Jeg er jo også fortsat med at skrive lærebøger og artikler.